efter, at man er gammel, når man ligesom kan få meget hud op, og man ligesom får rynker og sådan noget. Jeg har kræftedeme ikke med, hvor der siger, at man er vel gammel. Det er engang opreklameret. Pis! Hvis jeg bliver rigtig gammel, så kunne jeg godt tænke mig at møde en. Ja, jeg kunne godt tænke mig at blive forelsket igen. Når man bliver gammel, er man nok 70 år. 80 år, vil man blive lidt gammel og snart dør.